financeira. Sixpack, cadê o Sven? Sixpack. Fuck, du er bleg, mand. Du ligner det levende lige. Jeg er ikke... Er jeg bleg? Heroppe er jeg bleg, men ikke hernede. Bare et ordentligt blot mærke, mand, lige der. Hvad? Hold nu din kæft, hvor høj det fra? Jeg tænder for... Jeg kommer så til at tænde det. Nej, jeg tænder. Hvorfor tænder den ikke? Tænd nu! Yes! Bøsten tændte. Yes! Oh, lads fjernsyn, man. Din mor er så slem. Hun siger, goddag, goddag. Kan man ikke godt downloade Happy Wheels? Kan man ikke downloade det? Jeg vil bare gerne downloade det, for det er fucking sjovt. Betty One. Ja, ja, men jeg vil gerne have det på min computer. Hvad optager Betty One det? Jeg kunne sidde og sætte et andet ansigt på. Ja, et andet ansigt. Jeg bliver bare spammet for vildt. Jeg har fået 127 sms'er. Lidt hjerter, lidt afslutter, lidt aflort. Undskyld, jeg kom til at lægge på. Lidt lort. Jeg tænder kraftigt. Yes, det tændte du. Emma. Emma, den... Gå nu væk! Og en, der hedder Maria. Det er ikke Maria Jørgensen i en spade. Kommer for noget åb, ikke? Hun kommer fra nogle AB. Hun er køn. Har du set hende? Ja, hende, det er ikke hende. Jeg tror, det er børsekal, eller hvad? Sygt godt svar. Hvis du ikke lader med at spamme nu. Nej. Skal vi op til den der standard Skype-samtale der, eller? Stiger konkurrence. Fucking lort, man. Jeg vil have sådan en troll. Du er lige nødt bare noget fucking godt. Fuck nu af, man! Det er fucking griner! St-
Sixpack. Åh, den er blevet tydelig, hva'? Vandeglas, den er fandme blevet tydelig. Jeg laver 20 mavebøjninger, hvad jeg laver dem. Og så 50 af... Ej, armhævninger. Så er man mere for gunstig. Niklas. Du er en fed fag. Du har dobbelt pande. Må jeg se din næse? Ej, hvor er den ul. Jeg kan ikke slå en brud. Hvad vil du sige til, hvis jeg sidder og optager? Jeg er optaget lige siden vi startede. Det er det, synes standard Skype-samtale, det kan jeg godt lade dig for. Pas på, at traktoren kommer og kører dig over! Jeg kan ikke bevæge min arm. Det er klart, du ligger på den. Vi skal have Greenbox, der er fuck det hedder. Øjeblik, folkens. Jeg skal lige ind og gøre noget. Jeg skal godt lige have det. Prøv lige at vente. Wow, laggy. Hvad sker der lige for en mus? Skal lige finde mit clownfish, det ligger lige ude på skrivebordet. Hvad er nu, man får Creepbusters på? Er det voice? Inde i voice-tjenester, hvad så? Det står på engelsk, mit. Ind i voice-tjenester. Og så helt nederst. Og hvad så? Ja, og hvad mere? Manuel. Halløj. Er det der nu? Har du mest dem? Nå. No. Se bare lige meget. Har jeg Griefbusters på, hva'? De er døde, Dacke. Hallo, lad være. Det her, det er rykke rundt med camtur. Lige oven i den. Så sætter vi det bare herned. Stop dig selv. Den her video kommer til at se lang tid at ligge ud. Ja. Jeg har altså ikke lyst til at være så grim. Prøv lige, hvad jeg sætter mig lige på udsynet. Du er pisse grim. Luk. Tak. Nu får jeg ikke flere sms'er. Jeg piller næse! In the face! Ad! Den er det fast! Hallo! Tjek den her! Taber. Nå, har du skaller? Nå, så slutter Skype-samtalen her. Vi ses, folkens. Hej, hej!